Hej med jer, og velkommen til endnu et afsnit Star Wars Battlefront. Jeg elsker det spil, og den her gang vil jeg faktisk, eller faktisk ikke den her gang, men næste gang vil jeg give jer muligheden for at vælge, hvad jeg skal spille. Så jeg vil simpelthen, fordi I vil se rigtig, rigtig mange forskellige ting i sidste afsnit, så hvis I vil vælge, hvad jeg spiller næste gang, så skriv ned i kommentarerne, og det I skal skrive, det er, I må enten vælge, om jeg skal spille Supremacy eller Walker Assault. Supremacy, der står der, drive the enemy off the planet in all-out warfare. Og Walker Assault er Massive Imperial Walkers descend on Rebel Stronghold in an epic game of attack and defend. Så ned i kommentarerne, så skriv, hvad I helst vil se. Vil I se Supremacy, eller vil I se Walker Assault? Så tæller jeg op, højst sandsynligt. Og så måske ikke næste afsnit, men næste afsnit igen. Så vil jeg så spille det, som I har valgt, simpelthen. Og på den måde, det ved han, der var en bruger i den første video her, der fik en rigtig, han hed Sami, tror jeg, eller Sami. Han skrev, at jeg bare skulle køre igennem dem alle sammen, alle de her game modes, og det kunne jeg sagtens finde på. Der er selvfølgelig også missions, og det kan også være, at jeg tager nogle af dem. Sådan, altså, der er nogle training missioner, hvor man kan flyve og sådan noget. Det kan også være, at jeg tager nogle af dem. Men først vil jeg spille noget multiplayer, og i det her afsnit vil jeg tage den, der er suggested for you. Jeg vil tage en omgang Blast. Og igen, til næste afsnit, vil I se Supremacy, eller vil I se Walker Assault? Det er vist nok snak på det her. Lad os spille noget Blast, må det så blive. Og så er vi klar til at spille noget Blast. Kampen kører allerede. Defeat the enemy. Det kan godt være, at jeg spiller et par runder. Det kommer an på, hvor lang tid den her runde egentlig når at vare. Vi spiller i den bane, der hedder Ice Caves, tror jeg. Ej! Fedt kampen. Og ja, selvfølgelig, hvis I vil se mere Battlefront i det hele taget, så husk at give videoen et like. Og det er der, hvor at vi har monstret. Man er også tæt på, hva'? Jeg skal lige lære sådan... Det er sådan noget lidt andet end Call of Duty og alt det her. Wow. Det er pænt, det her. Nå, virkelig, virkelig pænt spil. Men jeg skal lige lære mekanikkerne at kende. Jeg har kun spillet en enkelt bane online før. Så jeg har lige fået låst op for Thermal Detonators og sådan noget. Dem skal jeg også lige huske at bruge. Dem har jeg ikke haft alle de andre gange. Der var en, der døde relativt hårdt der. Hvad med ham, der dræbte ham? Hvor ser jo pænt det er, det her spil. Der er så meget stemning over det. Både med lys og sådan noget. Det er egentlig ret vildt, hvor meget lys kan gøre i sådan et spil her. Jeg har på fornemmelsen af, at vi ikke skal gå derud. Det er nok, jeg får et kill assist for det. Eller jeg gjorde. Ja, jeg fik kill assist, og andre fik kill. Lad os komme ud af den hule her. Flank den måske. De spammer os med fucking thermal detonator. Kom ingen vejen. Vi skal et andet sted hen, tror jeg. Ja. Lige om lidt begyndte de også bare at rykke ind, så lige om lidt, så er de bare bag os. Yes, kill assist. Jeg var sådan, yes, det er et kill. Nej, det er det ikke. Fuck. Den fik mig relativt hårdt ned. Bare lige så de ikke... Prøv at se, der er sådan en iskrystal over det hele. Mega flot det her spil. Jeg elsker effekterne. Det er helt vildt, hvor meget effekter kan gøre for så spil, hvor der var så en til. Jeg synes, ved I hvad? Jeg vil stoppe med at brokke mig over, at jeg spiller dårligt. Fordi det, jeg kan mærke med det her spil, det er, jeg synes bare, det er sjovt. Og det er trods alt det vigtigste. Det rammer min sådan... Star Wars-feberen, den ligger i kroppen hos rigtig mange af os nu, mens vi sidder og venter på The Force Awakens. Så jeg ved godt, det lyder åndssvagt. Jeg prøver ikke at snakke om det for meget, men jeg kan mærke det i kroppen næsten hver dag. Jeg er kæmpe Star Wars-nørd. Virkelig, næste måned her i december, udover The Force Awakens kommer, så får jeg også min næsten 4.000 kroners dyre statuette af Boba Fett, hvilket lyder sindssygt, men Boba Fett er sådan min favoritkarakter fra Star Wars filmen, tror jeg. Så jeg har bestilt sådan en meget dyr statuette, der kommer i næste måned. Jeg har vist den i nogle af videoerne, specielt mine unboxinger. Prøv lige at gå væk. Kom så, ryk ind. Så lopper han bare sådan en lille granat ind. Vi er ved at løbe tør for tid, siger hun. Jeg tror godt, vi kan tage. Jeg ved ikke, det kan godt være, at vi bare siger en enkelt runde egentlig. Nå, please gør et eller andet. Ja, yeah! Nå. Jeg tror, jeg fik en med den. Hvordan går det? Det går ikke så godt. 3-4 score forløbet. Det lyder som en dårlig undskyld, men det er altså også, når man sidder og snakker imens, så er man lidt distraheret. Men stadig. God. Wow! Det var ikke godt! Der kommer en fjende herfra, Vester. Sådan der, så får du en granat. Hvis han kommer løbende der, så bliver han ramt af en granat i hvert fald.
folk spammer altså granater i det her spil. I kan også se, altså de har sådan et 15 sekund cooldown. Det er meget muligt at spamme granater i det her spil. Der står en lige om hjørnet. Ellers er de her. De står lige her til venstre. Der var en der, var der ikke? Nu er lige lidt. Sorry, mester. Nu fik jeg da mindst nogle kills. Der er nogen heroppe, ikke? Det er fandme pænt, det her. Der er masser farver. Det kan godt være, det er bare et islandskab, men der er stadig blå og hvid, og så er der alle laserskuddene og eksplosionerne. Jeg er vild med det her spil. Det er ikke... hvad? Nå. Det er ikke... Altså, det spilles lidt på en anden måde, end så mange andre. Ja, det er godt nok. End så mange andre sådan den slags spil. Hvad? Der. Firefight! Kom så, ind med dig. Headshot bonus. Ellers så... Jeg fik ham. Nu rusher han bare i stedet for. Sådan der. Okay, det går. Okay, er det dem, der skyder mig i ryggen der? Nå, jeg fik ham. Og jeg havde killstreak. Ah, nu ligger jeg på anden pladsen på mit hold. Men mit hold klarer sig, hvis det ikke er fantastisk godt, så hvis jeg kan fornemme. Det gør det heller ikke, kan jeg se på scoren. Kom så, please. Ikke være der. Der kan også være en bag mig nu, tænker jeg. Jeg vil gerne snige mig ind på ham der. Kan jeg gøre det her? Kommer han løbende her nu? Nej, det er andre sniser ind på mig. Måske skulle jeg lige lære mappet at kende. Jeg troede, at han var på vej rundt om hjørnet. Jeg tror, han løb ind i en blindgyde, og så løb han rundt om mig. Han kom ind her. Ja, så kom han ud her. Jeg troede, han kom ud længere henne. Please, lad den granat dræbe ham den anden. Jeg tror måske, at den fik ham, granaten. Gjorde han det? Det ved jeg ikke. Hva? Der er en lige der. Var der ikke? Hva? Comeback bonus. Jeg ved ikke, hvor meget headshots gør egentlig i det her spil. Jeg tror, de gør noget. Det er sådan lidt sjovt. Jeg tror egentlig ikke, man sigter... Eller jo, man sigter bedre, men så vidt jeg kan huske, i betaen står der vist, at man ikke får højere precision af at zoome ind. Det er bare nemmere. Det var fedt! Det var en af mine buddies, der døde der, tror jeg. Nu får jeg et våben. En sentry, som jeg kan stille. Spørgsmål, om jeg mister den, hvis... Stille den herinde, måske. Her, for eksempel. Er det en, jeg kan bruge? Ja, det er det. Uh-oh. Hvad er det? Lad os håbe, at de kommer herover. Og ikke bag mig. Sådan derovre, måske. Kom så. Please. Ikke snige ind bag på mig. De er bag mig lige med. Er det ikke? Oh, det er. De eksplosioner! Kom så. Der. Det var ikke det bedste sted at stå, mester Erik. Sådan der. Yes, det er der, den er. Hvis der er nogen, der kommer ud nu, så er de færdige. Også kaldet Dungeon Rings. Kom så. Jeg er en lille fucking camper lige nu. Jeg sidder bare og venter. Nu begynder jeg lidt ned. Vi er ved at hælde ind på den, mand. Vi kan faktisk godt nå at vinde. Vi kan også sagtens nå... Okay, lige meget, vi taber. Har jeg på fornemmelsen, og jeg får sikkert... Ja, det var forkert valg, det der! Please, spring i luften og dræb dem! Jeg fik i hvert fald... Jeg fik mindst et kill der. Det er nummer to. Okay. Okay. Altså, på mit hold. De vinder nu. Lad os lige samle en ting op. Kan vi nå at bruge det? Thermo? Whoops! Så kan I måske nå at se eksplosionen. Den er fed. Det er fedt. Det er sådan, når man begynder at prioritere sådan. I skal se noget fedt i videoen frem for. Lad os se, hvordan det går. Vi tager en til kamp, mand. Gør vi ikke? Hvor langt har jeg kørt? 10 minutter? Ved I hvad? Der er så meget... Ved I hvad? I får som bonus, så får I en af de her singleplayer ting, tror jeg. Skal vi ikke lige prøve det? Det gør vi bare. Vi ser, ja. Det er fint, jo. Nej, ved I hvad? Jeg vil gerne vide, hvad I vil spille. Så hvis I vil se mere Battlefront, selvfølgelig, giv vi nu et like. Eller endnu bedre, skriv ned i kommentarerne, om I vil se en af de her game modes, som jeg sagde før, og som jeg har glemt være. Quit her, sådan her. Kan vi lige hurtigt se, hvad det var, I skulle vælge imellem. Lige meget hvad, jeg kan virkelig godt lide det her spil. Jeg ved ikke, om der kommer anmeldelse, det tvivler jeg egentlig stærkt på. Men det jeg tænker, der gør, det er, at der kommer flere af de her videoer, og så regner jeg også, nu skal jeg lige finde ud af min upload-hastighed og sådan noget.
Jeg vil også rigtig, rigtig gerne livestream det her sammen med Jørgen, hvor vi sidder og spiller noget sammen. Men ned i kommentarerne, som jeg bad om først, skriv, om I vil se Supremacy eller Walker Assault. I kan bare skrive det, eller I kan skrive hvorfor. Det er sådan set Potato Potato, det vil jeg gøre mig glad. Fordi så ved jeg, at I får noget af det, som I gider at se. Og så skal vi nok prøve nogle af de andre senere. Jeg glæder mig til Fighter Squadron personligt. Men lad os prøve at se, om vi kan komme igennem dem alle sammen. Det kunne være fedt. Tak for at kigge med. Jeg er selv glad for, hvor glad jeg lyder i de her videoer. Jeg synes, det er mega fedt spil. Jeg elsker effekterne, jeg elsker lydene. Det aktiverer et eller andet mit hoved, fordi jeg elsker Star Wars så meget, så det er bare sådan, jeg kan ikke lade være med, selvom det gik ikke så godt. Gik okay. Så bliver jeg bare glad af at spille det her spil. Det er mega fedt. Det er god action. Hold øje med kanalen. Vi ses. Hej.